om. Mark Pedersen, Sønderjyske stærkeste hitter, får den lagt videre. Over i bagerste område, Absalonsen indlæg. Afslutning 1-0 til Sønderjyske. Et fremragende lavet. Og Mark, der scorer meget, meget sjældent i sin karriere. Han høvler gæsterne foran. Så har han altså også meldt sig ind i den her Alka Superliga. Det her, det er altså en fremragende devise for Sønderjyske, og en variant, man har set før. Og han var tæt på at gøre det mod Sparta Prag. I den første kamp også superredning af deres målmand. Her er det Midtjylland med en standard, der er ved at udvikle sig. Det bliver en afslutning, og den går ind. Det er Kian Hansen. Eller hvad? Nej. Nej, det er selvmål for Pia Kanstrup. Ja, det bliver selvmål ender med. Bare appellerer den, og så ryger den ind på Kanstrup her, og så er det er selvmål. Jeg ved ikke, om Skender han kan holde den her. Det er svært, det er tårhyleren, der bare kommer fra næsen. Det er også for 10 meter, han kommer til den. Det er svært at gøre så meget ved det, men man kunne jo ønske om keeper, at man kunne skubbe den ud til siden, eller måske holde den, den sidder lige på. I returkampen torsdag. Ja, Midtjylland, stor mulighed og scoring. Der var der usædvanligt meget plads i situationen. Og så er det altså 2-1 til FC Midtjylland. Hvad pokker foregår der i opdækningen for Sønderjyske? Ja, de står snork sover i Sønderjyskes forsvar. Det er Hedegaard, der slet ikke får fulgt med Novak ind. De tømmer lige området, og så kommer projektil fra Kian Hansen, det lange indkast. Hedegaard, han følger slet ikke med sin mand her. Novak, en utrolig offensiv, aggressiv venstreback. Det skal han jo hen, og vi skal lade ham ud for ikke at lave mål. Ja, han arbejder altså hårdt defensivt. Han løber rigtig mange meter. Han er aggressiv i presset. Han har nogle hurtige fødder. Løber rigtig, rigtig mange af de her meter, der gør ondt. Selvmål! Det andet, vi får i dag, er så der udlignet. Kian Hansen. En situation, der ikke er farlig jo. Så bliver han den samme uheldige held som Pia Kanstrup. Som sagt, han scorer ikke i den anden ende. Den rigtige her gør han lidt forkerte, Kian Hansen. Ah, det ser også kunstigt ud, Kian Hansen. Slut i Herning. Og uforløst mellem FC Midtjylland og Sønderjyske, hvis man leder efter en vinder. Det bliver 2-2.